Jeg føler, at vores generation er ret udsat. Der er et konstant pres. Du kan gøre, hvad du vil, så hvad vil du? Forventningerne er enorme, og mulighederne er så uendelige. Sabbatår, uddannelse, sociale medier, vennerne, arbejde. Det kan være overvældende, ensomt og føles fuldstændig kaotisk. Det er som en storm, og du skal sejle skibet sikkert i havn. Jeg har egentlig aldrig rigtig været typen, der har været sådan vild med vand. Men det her er min fjerde sæson. Det er et helt specielt fællesskab, vi har. Alle bringer noget forskelligt med sig. Men vi er der for det samme. At sørge for, at alle har en dejlig dag, og at hjælpen er der, lige præcis når den skal bruges. Følelsen af at hjælpe fuldstændig fremmede mennesker motiverer mig. At vide, at man er uddannet til at håndtere enhver situation, er virkelig styrkende og giver et fokus og en ro, selvom adrenalinen banker derudad. Mine venner spørger tit, om det ikke er kedeligt at sidde der, når det regner. Men det synes jeg ikke, for vi arbejder aldrig alene. Det er bare havet, vinden, regnen og kaffen selvfølgelig. Jeg kan ikke sammenligne det med noget andet, for jeg har ikke oplevet noget andet sted, hvor jeg har skabt så mange stærke venskaber og udviklet mig så meget. Mm.